Der skal vi veje også. Ja, det er så lækkert. Hvordan skal han springe i vand, Morten? Vis ham det. Ja. Hvor skal han holde? Hvor skal han holde? Sådan. Eller får du en under hagen. Slaske. Det er godt. Tak for det. Hold øje med, hvordan han går. Det kom. Ingen se, hvad? Nej, det var ikke. Nemlig derfor, det er godt lige at afprøve. Nå ja. Hold da op. Og der er faste handsker på. Og hæt den på, ja. Ja, der er en knold der bag i, sådan ja. Ja. Det er altid for stor. Det er fint. Men det er ligesom for at vende sig til, hvor vi er, og det er en lidt større motortøjsform. Det er det vestlige Middelhav. Det skiller her, og så kommer det østlige, der går over til Libanon og ned til Egypten. Men der hvor vi ligger her, kalder vi. Og når man læser det, så læser man det, Karkleaj. Men det hedder det ikke. For mange år siden, da vi lå herude for med et fragtskib og skulle hele byen, så kaldte vi Karkleaj. Det svarer overhovedet ikke. Vi hørte godt, der var nogen, der kaldte det. Jeg tænkte, nej, det er ikke over at kalde det. Men så prøvede vi at sige kalde det, så svarede de lige med det samme. Så den hedder altså kalde det. Men den staves i hvert fald. Vi er der, og det er der, hvor vi skal hen. Vi skal op til Genua. Deroppe. Og fra Genua, der skal vi sejle til alle de andre tårnskib. Der skal vi sejle herned til den by på Sicilien, der hedder Trapani. Og fra Trapani, så skal vi til Cagliari igen. Og det vil sige, det er ligesom 3 etaper det her. Den første etape, det er der, hvor vi ligesom skal lære alt det her med sejlen og alt det der. Og hvor vi sejler i læ af Sardinien og i læ af Korsika. De lover mest bedst i inden. Så det er rigtig fint. Og så kan vi sejle, og så kan vi gå ind og anker, og så kan vi træne lidt, og så kan vi sejle igen og sådan noget. Og det er fint, fordi vi har nogle dage inden vi skal være oppe. Gør det ikke tak. Det gør det der.
Kom med, pik! Det blæser jo ikke. Skal du lige have en. Jeg synes, det er rigtig dejligt at se. Så, hvad skal den nu? Sådan. Hvor mange kilo? 5 kilo. Ikke mere? Tag nu 10, når jeg er i gang. Det er så godt ud. Så væk fra dem. Så går du bare rundt derude der. Den kommer helt ned fra sådan noget. Hvis den lige har sprunget ud, så kan den komme højt op. Nej! Hold da op. Den har også en klo, ikke også? Og så er det, at pigfaldsblokkene, de sidder her. Og de løfter faktisk i en blok der, og i en blok der. Og når de løfter gaflen op, det hele hedder gaflen, ikke også? Men når man løfter den, så deler man den op i to ting. Det ene, det er, at man deler den op i kloen, som jo er den der, og så deler man den så op i den anden del, og det er spidsen af den. Det er den, der ligesom kommer op og spids. Den kommer ligesom opad, ikke også? Jo. Og derfor kalder man det for pikken. Og det, der løfter pikken, altså spidsen, det er pigfald. Det er godt derfor, det hele, det hedder en gaffel. Men når man løfter det,
Det vil sige, det hele er en gaffel, ikke også? Gaffel. Men når man løfter det, så er det der en klo, og så er det her en pik. Ja, det kan man jo. Der skal også være en lille smule overlæg til det. Og så er der det, at looking back over my shoulder, I can see that look in your eyes. I never dreamed it could be over. I never wanted to say goodbye. Looking back over my shoulder, with an aching deep in my heart. I wish we were starting over. Oh, instead of drifting so far apart. Jeg må ikke røre den med hen. Ej. Træk øjnene an, Tobias. Yeah, come on! Ah, det er flot, Jørge. Ok. Wow! Ah, det er flot. Flot. Bravo. sindssygt. Hvor galt, mand. Så sådan en hjem overalt i verden. Jeg tror, de har finansieret det sådan der ved at sælge. Så er starten gået. Så har vi Ostersjelte. Vi kommer.
Nej, så skal vi bare spidse op i vind. Okay. Jeg skal nok tage dem i løbet af natten. Okay. Hvorfor tror du det? Jamen fordi, hvis vi gider sejle... Der er evig eneste sejl over, ja? Jo. Simon, kan du ikke lige... Ja tak, Simon. Var du med? Bare have over paparazzi. Yber paparazzi, ja. Nej, det ser lækkert ud. Gør det ikke. Meget større. Det er den faktisk. Hvor er vi sejlet? Men det er sjovt. Jeg tror også, man kan vende sig selv om. Det er noget, der er ikke. Ja, det er præcis. Vi skal så gå ud på havet. Det er godt gået, Kirk. Det er godt gået. Ja, det går til anker. Race it. Vindstille. Finishing line is Race it. 240 miles. Then Torbjörn, welcome with your distance to finish at 240. Thank you very much. Skibskunst, okay. Stort øje, ikke også? Skal du lige klare, hvad du gør? Stop nu, stop nu. Ja, må jeg se. Den er der. Så går du ned til den anden ende. Og gør du det. Og lige roligt, stille og roligt. Jeg skal lige være med. Ja. Ja, okay. Nu er det tog. Ja. Og så strammer du. Okay. Prøv lige at holde den op, den der. Den ser sgu, den er ikke strammet ret godt, hva'? Nej, jeg kan ikke stramme den mere, når det her tog. Nej. Men der har vi et pælstik, ja. Og det kan bruges, når vi får tøjerskive. Ja. Man kan altid få det op igen. Tak for det. Prøv så at stramme den der rigtig godt. Hvad er det så specielt på det der til? Man kan bare bukke. Sådan! Så man kan altid løse den sætte på, fordi det er ikke bare lige at sætte på. Tak for det. Det er godt. Husk nu det der med tommeltotten med hånden. Ja. Wow. Jeg skal lige hen og se, hvad du gør der. Lige 2 sekunder mere. Du går ovenover der, ja. Sådan. Du tager en mere, kan jeg se. Ja. Yes. Sådan. Og så skal du gå af med og lige gå igennem den øverste. Okay. Yes. Og så vil du påstå, at jeg kan hænge en talje i den der. Og så hive alt, hvad jeg kan. Nu ser jeg, om du kan hive i den. Den må da køre ned af det tog der. Aha, nu så jeg, at den ikke gjorde. Prøv det igen, prøv det igen. Jeg faldt lige for højt. Yes. Sådan, det vi kan se, den knækker. Og det er vi en tur, vi er igennem alle sammen, ikke også? Men jeg skal op. Nej, der er muligvis. Tobias her bagved, han siger, han har aldrig prøvet det endnu.
Jamen, han har lige tabt de 4 over mig. Okay. 10-0 over mig. Jeg var FCK. Det var noget ryst til. Det er kun lige udstøttet, der tager det. Udstøttet på klokken. Det er rigtig varmt vand på bordet, ikke også? Jo. Og laver en hvad? En abenhånd. Og du har en lige ved siden af, der er færdig. Den kan ikke lige holde den op her. Ej, der er med det der, altså. Slaske. Nej. Den er den. Det bruger man faktisk til en kasteline. Det er rigtigt. Men samtidig så laver du noget her. Du ligger på bordet foran. Der er du lavet anker. Du kan ikke tage at vise det. Sådan, ja. Det var dejligt. Tak skal du have. Fordi jeg synes, det er flot. Og så har du tyrkerknop, den du laver bagved, den du starter på ude foran. Okay. Og hvad har du her? Det er også en opgangsknop. Det er aktivt. Og hvad er du i gang med at lave det? Nej, der går rundt. I svinger kan. Simpelthen. Det der, det klæder jeg. Det er godt, at morgen, du kan lære ham at lægge tøjet ordentligt sammen. Prøv at holde dig for min. Den stille kan jo bruges til mange ting. Det er altså ret godt. I må gerne sige noget. Hey! Yeah! Kan man ikke bare falde? Kan man ikke komme til at falde? Nej, det kan ske ved et uheld. Ja, det er godt, Simon. Det er flot. Sådan, Nille. Ja. Okay. Jamen, det var helt vildt, mand. Nå, ja. Det er helt vildt. Nej, der bliver ikke produceret meget sved. Se her. Okay, så vil jeg gerne lige høre, hvad koster det der store anke der? Hvad sagde du? Ej, fedt. Det der helt. Det er altså flot. Jeg må lave det der.
simpelthen flot. Det ved jeg ikke rigtigt, hvad jeg vil sige til det her. Ja, vi sidder her og laver... Det er ren overskud, det er der stort. Hiv! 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 Come a te voi chiamate? Gerne en blad, vi tager. Skal vi have vand? Straordinaria notte bianca con 4 percorsi che andranno ad allietare tutte le vie centrali di questa splendida città siciliana. Intanto momento un benvenuto a tutti gli equipaggi da Trapani. Eccoli qua, giovanissimi dalla Danimarca. Più giovane, allora elemento